Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi se, hvor meget vi kan smadre sådan en bil her. Det er sådan et lille eksperiment, jeg har tænkt mig at lave, med hvor meget vi kan smadre biler. Og jeg tænker, at vi kan starte med lige at trykke lige foran en bil. Køre lidt ind i sådan noget her. Lige køre lidt ind i nogle ting. For lige at få den start smadret. Og så tænker jeg, så har vi et tog her, der kommer kørende. Kunne det ikke også være fedt lige at køre ind i det? Jo. Så bare lige fik den smadret lidt mere. Okay, ikke ret meget mere end biler. Men vi bliver ved til, at den ikke kan mere. Og du kan se, der er en lille kant her. Det er også lige der. Og noget strand. Nej, ikke udvendt, ikke udvendt. Men ja. Så kan den bil sgu ikke mere. Ja, det var mit lille eksperiment med, hvor hurtigt kan man smadre en bil. Vi fik den okay meget smadret, og jeg kan se, at jeg mangler luft. Og vi fik den okay smadret ret meget. Men skal vi tage en bil mere? Ja eller nej? Det tænker jeg. Men jeg har sgu ikke mere at sige end like og follow for en part 2 af smadre en bil. Hej hej.